reducere den til et minimum. Er din personbil temmelig upersonlig, så klik ind på dba.dk. Her finder du mere 40.000 tilbud på personbiler og tilbehør. Få dig en smart bil på dba.dk. Den blå. Overhakket til venstre her, super bedst i Hvidovre sælger begge på steger, og chefen stussede lidt, da den nye kom. Min første reaktion umiddelbart, det var, at det lignede utrolig meget en anden virkelig på strømsagen. Jeg er næsten det samme med det. Men hvad med kunderne? Kan de må se forskel? Kender du den her? Bille eller ej? Hvis forbrugeren oplever det som en kopi, vil jeg sige, så kan det være farligt at være kopist. Hvis man kommer hjem med noget andet, end jeg tror, man har lagt i sin indkøbsgrund, så bliver man skuffet. Og Tunik ønskede i dag ikke, at den normalt så rolige Bjarne Riis var helt oppe i det røde felt, da Tyler Hamilton sloges for at holde feltet på afstand. Og Tyler Hamilton fandt kraftreserver frem fra alle små kroge af kroppen. Bagved havde sprinterholdene fået samlet tropperne, og så gik den lille jagt efter CRC-kaptajnen. Hamilton har været ude i ekstremerne i turen, fra superoptimisme til knuset.